Okay, goddag. Jeg hedder Jakob Herskin Mortensen, og nu vil jeg lave endnu en af mine famøse YouTube-videoer. I dag der vil jeg tale om noget, der godt kan lyde kedeligt, men at kunne acceptere kritik af personer, når man ser det i tv. Og især fra kommentatorer. Jeg som elsker at se sport, har det overraskende nemt i forhold til andre med at nærmest jeg har nærmest et elsk jeg elsker kommentatorer, der bare siger tingene som det er. I min verden siger tingene som det er. Det kan jeg selvfølgelig differere fra hver person til person, men jeg kender også en masse, som hader især personer som Morten Brun. Vi finder andre typer, der er Jan Mølby også, som siger tingene, Michael Schæfer, som bare siger tingene som det er. Når noget ikke er godt nok, og det gælder også superstjernerne. Når noget er under niveau. Når noget simpelthen ikke hænger sammen. Og så bliver folk, de bliver helt butthurt over det. Ej, hvor er det nederen, og hvor er det negativt at høre på, og ba ba ba. Jamen for helvede, så forstå det da. Det her, det er en professionel sport. Der er standarder. Der er ting, de skal holde sig op til. Hvis I alle sammen, I sidder og kritiserer selv, det er selvmodsigende hele lortet. Fordi folk, de går ind på deres Facebook-profil, og de sviner folk til. Det er da ikke fordi, at jeg ikke hører folk så stå i person og svines fodboldstjerner og svines spillere til, som ikke leverer. Men hvis der er en kommentator, der gør det. Nej, nej. Fordi det ødelægger søndagshyggen, eller lørdagshyggen, eller grillkyllingen, den får det dårligt. Jeg ved ikke, lørdagskyllingen, får det dårligt af det. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er der galt i, at de siger faktisk, hvad de ser? At de faktisk bruger deres viden, der bruger deres holdning, bruger deres ekspertise til noget som helst, i stedet for det der med at, hvad kan man sige, ja, køre via et script, som det virker som om, der nogle gange er med de der eksperter, hvor de simpelthen ikke tør at sige deres egen mening. De er nærmest i frygt for at blive fyret. Altså, de ikke tør at sige, at det er for dårligt, det der. At de faktisk sætter, de giver deres mening, de er en kommentator, de skal kommentere, hvad de ser, de skal sgu da ikke kommentere, hvad andre synes, de skal se. Det er jo ikke sådan, det er jo ikke sådan, det er, det er jo ikke deres job at være andres yndlingstaler, det er jo ikke det. De skal jo virkelig bruge, hvad de egentlig selv har. Det er den samme holdning, jeg har ligesom til eksperter, selvom det, man gerne vil bygge noget op, medierne vil som regel gerne bygge en hype op til kampen, eller bygge noget op, og aldrig nogensinde bare trash ting, der har været for dårlige. Men hvorfor må de ikke sige, hvis der er nogen, der spiller ringt? Hvorfor må man ikke bare være ærlig? Hvis det er det, de mener, så det er det, de mener. Så må man jo, altså, så må de jo være dygtige nok til at kunne ændre deres script, så det ikke er, det skal være mere en hybrid, end det er i hvert fald lige nu, hvor det bare sådan, det virker som om, hvis der er en, der siger noget, så prøver man altid at vende det tilbage til et eller andet, så man så kan bygge et eller andet vanvittigt postyr op, om, som alligevel ikke er kontroversielt. Det må kun være kontroversielt, hvis der er nogen i pressen, der siger, at det er kontroversielt. Hvis det er en almen anerkendelse, at det er kontroversielt, så er det okay. Men hvis det er bare en selv, der begynder på det, så er det ikke okay. Så vil man gerne have emnet væk, fordi det er ikke en pæn tone. Det holder ikke standarden, som medierne har. Selvom det er løgn, fordi de bryder den også selv. De er selv ude efter det mange gange. Og de slet ikke holder tonen selv. Altså inden for deres faglighed overhovedet. Og det er simpelthen, det er sådan noget, det er så selvmodsigende, fordi hvorfor skulle de ikke have, hvorfor skulle en kommentator ikke have lov til at sige, hvad det er, de mener? Og det er forfriskende. Det er dejligt at høre på, at der er en, der tør at sige, at hvis Messi ligger en dårlig aflevering, eller hvis Ronaldo laver et frygteligt skud, at det ikke er godt nok, og hvis han har gjort det hele kampen, så er det da ikke godt nok. Det bliver man nødt til at anerkende. Ligesom man bliver nødt til at anerkende, når noget er godt, så skal man også anerkende, når noget er ringt og skidt. Og der er der så folk, de har deres egen filosofier med, hvordan man så vender og drejer det. Men hvis det er den måde, de vender og drejer det på, at det er deres måde, fordi i min verden, der er der forskellige, der er det der konstruktiv kritik. I min verden, så skal der også bare være kritik, når noget ikke fungerer. Det behøver ikke alt sammen at være konstruktiv, og man skal gøre sådan noget sådan. Det må man da gerne sige som en medfølge, men man må også gerne sige, når noget ikke er godt nok, når man bare sidder der som en der kommenterer noget, at det var simpelthen ikke godt nok. Og det synes jeg, det bliver nødt til at komme videre, især i fodbold. Fordi det er jo påfaldende, når man så sidder og ser andre, altså mindre sportsgrene, hvor det ikke virker som om, der er det samme medie. Det er medierne, der gerne vil skabe en eller anden ramme om, at det skal virke så overdrevet professionelt og lyde som et eller andet. Ja, nærmest som et teaterstykke, det hele skal være et teaterstykke. Det er det jo ikke, det er jo noget, der er live, det er det, de egentlig prøver at sælge det som. Så for helvede, så vær ærlig over for jer selv. Det er live,
Og live, det betyder også, at der er menneskelige fejl, eller menneskelige holdninger, der er menneskelige ting, der går igennem situationen, der er følelser på spil i momentet. Det er, altså man skal, selvfølgelig skal det ikke være sådan noget, hvor man bare fyrer en masse lort af, men det er da okay, at man siger, når noget det ikke er godt nok. Selvfølgelig skal man, er det inden for kontrollerede breddegrader, så vi ikke får et skænderi, men altså det skal jo alligevel være sådan, at man godt kan sige fra over for noget, man ikke synes er godt eller rigtigt. Fordi hvad, så er du ikke en ekspert, så er du bare en ekspert i at sige, jo, så er du en ekspert i at sige det, andre gerne vil have til at sige. Det er jo ikke en ekspert i min, altså det er ikke en rigtig ekspert i min verden. Det er jo tale efter munden, altså det er jo ikke, det er jo slet ikke det, man burde, det er jo ikke det, man forlanger af en ekspert i min verden. Så er der jo hele det om, hvad er en ekspert og bla bla bla. Men nu har vi jo, nu har de jo ansat dem, og nu siger de eksperter. Så lad dem komme ud med viden. Lad dem komme ud med deres holdninger. Det er noget bullshit, at de så holder Viasat, og ved ikke hvad, de har haft, jeg ved ikke hvor mange gange, rent fodboldsnak, eller rent talk og alt muligt ved siden af. Det kan man sgu da godt have på sættet. I stedet for at lave sig sådan en subkontroversiel program, som overhovedet ikke er kontroversielt. Det er jo egentlig ikke særlig blodet, eller blodet at høre på. Det er ikke særlig hårdt at høre på, hvis man virkelig tager sig sammen. Det må man, altså, må man bare lige tage sig sammen selv. Når du så, når folk, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har hørt folk, der bare råber og skriger TV'et. Altså, det gør jeg da også selv, når jeg er frustreret over, mit hold bare sådan spiller dårligt, men det betyder da stadig ikke, at de følelser ikke må eksistere hos en kommentator. Selvfølgelig skal han prøve at formulere den på en pænere måde, men man må da gerne give udtryk for, at han er meget utilfreds med noget. Og det synes jeg, det burde være en rettighed med det der for dævlen frihedsliberalisme, som eksisterer i vores samfund, som vi alle sammen elsker at snakke om. Men der er alligevel sådan en, af en eller anden grund, så er der jo et eller andet sted i det hele, så er der nærmest også en konsensus om, at der er noget, vi ikke må sige. Der er en måde, vi ikke må snakke på. Jamen, så er det jo ikke frihed, så er der jo også en restriktion. Og det er noget med, det igen, det er det der med at kunne holde en standard. Og jeg synes ikke, man holder en standard ved at lave altså restriktioner på noget, der ikke er nødvendigt. Det har vi sgu masser af alligevel i vores samfund, og jeg ved godt, samfund det er ikke sport, men det har alligevel en stor effekt på vores sport, og på hvordan medierne fungerer. De bliver påvirket af samfundet. Og der synes jeg virkelig, at man ikke holder nogen form for standarder, fordi det kan du så sige, så er der også ekspertkommentatorer i medierne, de må da gerne sige, hvad de selv vil. Det er der jo ligesom sådan, der er der nærmest skulderklap for, at man har en rigtig holdning selv. Fodboldkommentator har der føj for den lyde. Hvis den er ikke matcher overens med en eller anden konsensus blandt unge teenager, så er det skidt. Det synes jeg er bullshit, og det skal stoppe nu. Jeg håber, du kunne lide min video, og vil tjekke andre ud på min YouTube-channel.